Når man spørger folk, hvad de forbinder med biodynamisk, så er det meget tit, de siger, ja, det er sådan noget med måne og stjerner og sådan lidt mærkeligt hokus pokus. Lidt langt ude er der også nogen, der synes, men som regel forbinder det med, at det også er meget naturligt og godt. Og det er ikke helt forkert. For det første så er det naturligt og rigtig godt. For det andet så er det også lidt langt ude, fordi vi ofte tager hensyn til de rytmer i naturen, som faktisk også har forbindelse med, hvordan månen og planeterne bevæger sig, eller jorden bevæger sig i forhold til dem. Og man bruger i det biodynamiske meget ofte en såkaldt såkalender. Det er nu ikke kun biodynamikere, der bruger det, det er faktisk også rigtig mange økologer og havefolk, biavlere og sågar også vinsmagere bruger den i stor stil. Den er bygget op som en kalender, der viser, hvordan det astronomiske store verdensur det fungerer. Og det kan man så læse om her, skrevet op dag for dag, hvordan er konstellationerne, hvordan er placeringen af stjernerne, månen, de forskellige planeter i forhold til jorden. Erfaringen siger, at det har betydning for, hvordan planterne trives, hvordan de udvikler sig. Og derfor er der i hæftet nævnt, hvilke tidspunkter, der er særlig positive, hvis man har med planter at gøre, der skal give rodfrugter, altså selleri og gulerødder, rødbeder osv. Andre, der er mere bladafgrøder, som spinat og salat og kål. Frugt selvfølgelig med alt fra bønner til jordbær og korn og majs. Og så er der også blomsterdage, det vil sige, det er, hvor planten mere sådan udfolder sin blomstertendens. Og det kan man alle sammen se, og det kan man lave nogle egne erfaringer med. Det er der gjort rigtig mange erfaringer med. Det er ikke et specielt dansk hæfte, det bliver faktisk udgivet i 40 lande rundt om i verden. Så det er meget ofte brugt til netop at lige regulere dyrkningen. Ikke kun dyrkningen, men også høsten, så planterne bliver lidt bedre, hvis man sådan tuner ind på de naturlige rytmer, der findes. Det er der mange erfaringer med, og det, der er interessant, er, at der er kommet en ny gruppe til. Vinsmagerne, sommeliererne, er i stigende grad blevet opmærksom på, at mange vine smager anderledes, hvis de bliver lukket op på en af de dage, som i det her kaldes blomsterdage eller frugtdage, hvor der er erfaring for, at der folder deres smag, deres aroma, deres bouquet sig mere ud, end hvis det er på andre dage, hvor de er mere flade eller mere lukkede. Og det kan man jo selv lave nogle erfaringer med. Det er i hvert fald noget, som folk, der virkelig arbejder med vin, er meget opmærksom på, og ikke mindst, når man skal vurdere, om en vin har et potentiale, så kan det være en rigtig stor hjælp at tage hensyn til, hvornår folder den sig ud. Hvornår er det mest sådan, skal vi sige, tune ind på de rytmer, der er i naturen. Det bruger vi både i dyrkning, man bruger det også i høst, og man bruger det så også i vinsmagning, og biavlerne bruger også såkalderne, fordi de har erfaring for, at bierne er mere rolige, mere samarbejdsvillige på de dage, som hedder frugtdagekalender.